fanden laver du, knægt? Kom herhen. Okay. Hvad sker der? Ja, altså Mikkel, jeg forstår det på den måde, at du hører stemmer i dit hoved. Er det korrekt? Ja, eller det er som om, der står personer ved siden af mig og taler til mig. Mikkel, kan du ikke lige fortælle os, hvad misbrug det er? Er du okay? Siden er på vej grad. Nå. Hej, Ida. Hvad fanden laver du, din klamme møgluder? Du har drukket min vodka. Du har sgu da selv drukket den, din pikantilope. Altså Mikkel, jeg kan forstå på den måde, at du også har nogle alkoholproblemer. Ja, men det er den eneste måde at få de fucked up stemmer væk. Men næste gang du ikke adlyder mig. Mikkel, det var vist alt for den her gang. Jeg er bange for, at vi desværre bliver nødt til at sætte en hård behandling i gang med hensyn til de stemmer, du hører, og dine alkoholproblemer. Den bliver hård som sagt, men det er for dit eget bedste.